Nogen har efterladt en pose på bænken. Nogen har efterladt en pose på bænken. Han rækker hende en pose. Han rækker hende en pose. Vær så venlig at række mig tallerkenerne. Vær så venlig at række mig tallerkenerne. Vær så venlig at sende os flere oplysninger. Vær så venlig at sende os flere oplysninger. Disse oplysninger er fortrolige. Disse oplysninger er fortrolige. Hendes stemme sank ned i en fortrolig hvisken. Hendes stemme sank ned i en fortrolig hvisken. Følg dit hjertes stemme. Følg dit hjertes stemme. Han blev blind som følge af ulykken. Han blev blind som følge af ulykken. Hun er blind og døv. Hun er blind og døv. Er du døv eller hvad? Er du døv eller hvad?